Klokken er 2, og velkommen til SPS News. Denne udsendelse vil koncentrere sig om den nyudbrudne Ebola-virus. Allerede 78 mennesker er døde af epidemien, og myndighederne har lokaliseret 122 mennesker, som er blevet ramt af den dødelige virus. De er blevet sat i isolation. Guinea er et meget fattigt land, og en stor del af befolkningen lever i slumkvarterer, hvor epidemien nemt kan sprede sig. En af de Ebola-ramte er sendt til hovedstaden Conakry for at få medicinsk behandling. Samt 6 af en slægtning, og de, som han har haft kontakt med, er her også med i karantæne på hospitalet. 300, som plejede normalt at komme på hospitalet hver dag, men da de Ebola-ramte ankom, mødte mindre end 100 patienter op. I Guinea er vores korrespondent Køje Hong klar med informationerne om virusen, og ordet gives videre til dig, Køje. Så Ebola er en meget farlig og smitsom virus. Det er altså et dråbeinficerende virus. Der er en kendt kur for den, så spredningen af den skal være under kontrol konstant. Der er ca. 50-90% chance for at overleve virusen, men det afhænger dog mest af hygiejne og plejning af patienten. Derfor er chancen for overlevelse højere i Danmark end Guinea. Den er også farlig, fordi den inficerer via dråber, hvilket også gør den farlig på grund af symptomerne. Fra de første 2 til 21 dage vil der være de typiske symptomer for virusen. Det er altså en form for almindelig influenza, høj feber, mathed, muskelsmerter, hovedpine og mavesmerter. Fra deraf bliver det kun værre, og der kan kun være følger af brystsmerter, hovedslæt, blindhed og chok. Der er også maveblødninger fra indre organer og blødninger fra andre kropsåbninger. Hudåbninger bløder også kraftigt. Der er også opkastning og diarré, lever og nyresvigt. Blødning fra kroppen medfører op til 90% dødschance. Derfor også kendt som en af de farlige viruser, der er. Over 50% af de smittede dør, men man kan øge chancen for at overleve ved ren hygiejne og blodtransfusioner, fordi man mister så meget blod som patient. Udover det er der altså også en kur eller vaccine, og det er derfor sygdom skal kontrolleres hurtigst muligt.